Hej, jeg har et spørgsmål til dig. Når du er ude at handle mad ind, læser du så varedeklarationen på produkterne, eller lægger du dem bare ned i indkøbsvognen uden at læse bagpå? Det gør de fleste, der ikke er bevidste omkring, at der faktisk er noget i vores fødevarer, der gør os syge. Men det er rigtig vigtigt, at du læser varedeklarationen, for den afslører, hvad der er i produktet. Og ofte er det helt unødvendige tilsatsstoffer, der er i. Der kan være aspartam i, acesulfam K, saccharin, MSG, sukralose, MSG-tilsatsstoffer, citronsyre, maltodekstrin. Der kan være så mange ting i. Og viden er magt, så du bør faktisk studere selv, hvad det er, du skal undgå. Ellers så kan du følge med her på kanalen, fordi jeg oplyser meget omkring kunstige sødestoffer, MSG og kemi generelt, hvordan du kan undgå det også, men også jeg laver også videoer omkring, hvilke produkter du kan indtage, for eksempel kemifri produkter. Og der kan du også følge med herinde på kanalen, hvis det er. Men det er i hvert fald vigtigt, at du er opmærksom på at begynde at læse varedeklarationen, hvis du ikke allerede gør det. Så begynd at gør det til en vane, og så når du kender de produkter, som du egentlig skal, du gerne vil have, som er rene, eller forholdsvis rene, uden kemi, så begynd at købe dem. Når du begynder at kende de produkter, så kan du holde dig til de produkter. Men der er desværre ikke mange produkter på markedet, der er rene og kemifri. Men der er nogle, men det er slet ikke i den procent del, som det er i, hvor der er kemi i faktisk. For eksempel pålæg, der er omkring 1% eller mindre i pålæg, der er uden MSG og uden kemi. Så der er altså for eksempel pålæg, der kan man kun finde meget, meget få, der er uden MSG. Så, og kunstige sødestoffer generelt er ikke godt for dit helbred eller for dit blodsukker. Så vi skal altså ikke indtage noget, der er kemisk eller noget, som der skader os, vel? Så begynd at læse varedeklarationen og kommenter gerne nedenfor her, hvad du gør, om du læser den eller om du ikke gør. Og hvis du har nogle spørgsmål omkring, hvad du egentlig skal undgå, så kommenter gerne nedenfor, hvis det er, at du har nogle spørgsmål, så skal jeg nok besvare løbende her nedenfor, hvis det er. Du kan læse mere ind på ninasvensunivers.dk og abonner gerne på kanalen for at se mine daglige videoer. Og vi ses i den næste video.